Og så har jeg jo, jeg har sådan en ting med, at når vi laver det her, altså jeg synes bare, at jeg så mange andre møder, så kan jeg sådan en, når vi lukker folk ind, så lige til de lander. Så vi hælder os lige en kaffe op, eller noget, så man sådan, det er ligesom, om man sådan lander i stuen, og det ikke også? Fedt. Det er cool nok. Christine kan jeg lukke flere glas ud af dig. Jamen, der står helt derovre. Det er så bare. Jeg lukker af folk ind, bare lige. Godmorgen alle sammen. Velkommen til. Vi hygger simpelthen sådan en fredag morgen her. Jeg sidder lige og gør de sidste rettigheder klar til møde, og så I kan lige få lov at hente en kop kaffe, og så går vi i gang lige om lidt. Jamen, godmorgen alle sammen. Velkommen til. Som I kan mærke på stemningen her, så sidder vi og hygger lidt. Det er jo sådan en helt almindelig fredag morgen, man starter med noget digitalt tøj. Det er vel helt almindeligt i jeres morgen. Lars, stønder, men du skulle tage ud og flyve. Det er rigtigt. Du kan bruge en hel dag kun på digital kunst. Jamen, godmorgen til jer alle sammen. Jeg håber, at I lige er landet godt og roligt i stolen, til vi kan sidde og snakke lidt om, hvad er det her for en ny verden, vi går i møde. Og til det, så er jeg jo heldig, at jeg kender nogle af de fedeste mennesker, i hvert fald i Danmark, jeg vil jo sige i verden, men i hvert fald i Danmark, til at prøve at løfte sløret for, hvad er digitalt tøj, hvad er NFT'er, hvad kan vi lære af den bølge, der sker i kunstverdenen lige nu, men også prøve på en eller anden måde, sådan en fredag morgen her, at lande lidt i ret kompleks teknologi. Og noget, som jeg tror om 10 år, så sidder vi alle sammen og anvender blockchain og NFT'er, men vi ved ikke længere, hvad det er. Kan jeg logge jer til at unmute, eller hvad hedder det, mute jeres mikrofoner derude, kære publikum, det vil være dejligt. Men som sagt, så tror jeg, at vi ikke sådan på den måde kommer til at tænke over længere, at det er det, vi anvender. Lidt ligesom i dag, vi spørger heller ikke, hvordan internettet fungerer. Vi sætter os ikke ned med vores programmører og beder dem om at gennemgå slavisk, hvordan en e-mail den kan sendes og komme retur, og er det fra den korrekte afsender. Så der er sådan nogle ting, som vi har givet i dag, som er, det er jo helt vildt fascinerende at få lov at være her på startpunktet af så revolutionerende og ny teknologi. Men I er landet i Lifestyle Lab, for jer, der ikke lige sidder her fysisk i dag, er vi ikke så mange fysisk, det skal vi være næste gang, så kom endelig herned næste gang. Men Lifestyle Lab er et iværksætterhus for kreative, innovative virksomheder inden for mode, møbel og ny teknologi. Og alle dem, der sidder her, de har ligesom en puslespilsbrik af det, der skal til for, at vi går en ansvarlig branche i møde, at man ligesom kan bidrage til den cirkulære dagsorden. Og der er teknologi jo en stor katalysator. Men mit navn, det er Heidi Svane, og jeg får lov at facilitere den her snak. Og i dag så har jeg to med her i labbet, og så sidder Maria fra MAN med sådan digital. Men skal vi ikke lige starte? Jeg fandt alle de flotteste ord, synes jeg, for og hvordan at det er verdenskabt med I ved at overtage. Men Lars, altså, det er jo ikke mere end et år siden, vi mødte hinanden. Du har været i modebranchen i lang tid, og du spotter ligesom, at her kan man bruge et værktøj, ikke bare til at ændre modebranchen, men måske til at opfinde noget helt nyt.
jeg tror faktisk, at det er 8 måneder siden, vi mødtes første gang. Og på det tidspunkt, der kiggede vi jo overhovedet ikke ind dem til. Det var ikke noget i branchen, man talte om. Vi laver digitalt kaldspørg. Men det ligger så lige til højre ben for os at tage det næste sted. Fordi vi starter jo med at tegne det her tøj og træk. Altså en designer, der normalt sidder i et... En designer, skal jeg til at sige, altså et eller andet Adobe-program, sidder nu så i dag i en anden type software sammen med jer. Ja, altså de designerne ude i branchen sidder jo typisk, med mindre de er i gang med træning, selvfølgelig. De sidder og arbejder i industriet og laver to-dimensionelle skitser. Og det tager vi egentlig ind, og så laver vi en 3D-sample af. Og den kan vi lave så fotorealistisk, at du kan ikke se på, om det er et packshot-foto af en fysisk style, eller det er den her træning. I forhold til NFT-delen, der går det hånd i hånd med det, vi laver, fordi nu har vi den digitale version. Det format kan vi tale i alle sprog, når vi skal tale univers. Så vi kan selvfølgelig minde dem på blockchain til en NFT, men vi kan også lave augmented reality-filter af det, så du rent faktisk kan gå med det her tøj digitalt. Og det er der, hvor det begynder at stikke lidt af i forhold til, når folk de hører om det første gang, fordi min oplevelse er, at de kan godt forstå det her med, at du køber en digital fil i form af et billede, et kunststykke, så længe det er sådan statisk, eller det kan godt være en gif-animation, som står drejet rundt, men de kan forholde sig til, nu har jeg købt en fil, og den har jeg på min telefon, og så ejer jeg den. Men det her, når jeg begynder at sige, men nu kan du også stå med den, du kan sidde og bruge det, når du er i Zoom-møde, Teams-møde, Der står rigtig mange af. Altså det kommer vi tilbage til, yes. Fordi det er jo rigtig, rigtig spændende, og hvad det er for min verden, det ligesom åbner op. Men Jonas, NFT, altså når du ikke er kunstner og crypto art, og ligesom udlever den kreative side, ja. Så får du jo også lov til at sidde og nørde ned i blockchain-teknologi. Ja. Kan du ikke prøve at sige lidt om, vi har den her organisation, der hedder European Blockchain Center, ja. Som du arbejder i. Jo, altså jeg er fellow på European Blockchain Center, og min tilknytning er, at jeg får lov til at kigge på NFT'er fra sådan lidt mere forskning. Så jeg er typisk så jeg er med til at lave interviews med interesserede, altså folk i NFT-netværket på international plan. Så mødes vi også og snakker om, hvad fremtiden teknologi kan blive, både inden for altså for alle former for digital. Og kan du måske, altså for dem, der sådan ikke rigtig har mødt NFT'er før, så får I lov at prøve noget lige om lidt, og kan se måske noget for egne øjne. Men det her med en ikke kopierbar digital version, altså det bedste eksempel, jeg måske har fået, er for mig selv sådan, man har været til et foredrag, og folk sender en præsentation rundt. Og lige pludselig, så man delte den videre med nogle nye kollegaer, og der var også lige naboen eller en i ens netværksgruppe. Og lige pludselig, så lever der en frygtelig masse kopier af den her præsentation fra foredrag. Men der er ikke rigtig nogen af os, der faktisk ved, om de har originalen længere. Er der nogen, der har pillet i den præsentation? Var der nogen, der har udnyttet de slides og lige lavet om i den? Og det var i hvert fald sådan et billede for mig, at sådan tænke, okay, på den måde, så er det egentlig ret fint, vi kan begynde at sige, hvad den ægte, når vi er inde i det digitale univers. Ja. Kan du sætte nogle andre ord på det, eller hvad er det, når du møder folk for første gang, og sådan, okay, hjælp mig lige på vej her? Ja, jamen det er helt rigtigt. Tidligere, for eksempel, som, altså nu tager jeg udgangspunkt i mig selv, digital kunst. Ja. Hvis jeg lavede et værk, et helt simpelt JPEG, altså et værk i Photoshop, hvor jeg sad og rodede rundt med noget tegning og måske så var min største opgave, det var, at den her JPEG-fil skulle helst kun komme ind på den samler, der gennem har. Hvis andre fik fat i den, så kunne de netop kopiere det og distribuere det ud på internettet, fordi det er svært at huske det næste tid. Med blockchain-teknologi og NFT'er særligt, som står for non-fungible tokens, kan man sikre sin, eller man kan bevise, oprindelsen på den her fil her, og man kan også sætte filen videre i kraft af NFT'erne, så man kan skifte ejerskabet af det digitale værk videre. Og så kan man samtidig distribuere det digitale fil på internettet, hvor man vil, fordi det vil altid pege tilbage på den her NFT, som ligger på en blockchain,
og som ikke kan ændres. Og det er jo sindssygt spændende. Lige inden vi gik ind i det her møde, så stod vi og snakkede med Velas, der designer nogle smukke stole, der bor her i landet, og har en cirkulær kontrakt med deres designer. Så når du har designet en Velas stol, så vil de gerne sikre, at når de tager stolene tilbage, eller køber dem tilbage fra en kunde og sælger dem videre, så vil de selvfølgelig stadig gerne give en royalty tilbage til den designer, både anden og tredje og fjerde gang. Og der oplevede vi jo faktisk, at deres sådan mindset med en cirkulær forretning, den rigtig smukt møder en facilitator i teknologien. Ja, ja. Jamen, det er noget af det smukke ved det, at man kan i de kontrakter, som inviterende er lavet over, der kan man fx bruge ind og være hyggeligt og solgt igen, så skal det videre sat, hvis det bliver ud til de forskellige aktører, der har lavet det. Og det tænker jeg, altså det må vel eksplodere i forretningsgang i modebranchen. Altså vi er nødt til en værdikæde, der er maks presset, og at altid handler om pris. Og lige pludselig så sætter vi noget fri på en eller anden måde. Altså hele det her royalty-system, hvor du kan gå ind og få tilbagebetaling af, når man skifter hænder til noget til, det er jo super interessant også for modebranchen. Især de der high-end brands, der kan gå ud og lave de her og sælge dem til rigtig, rigtig mange penge, men der er det helt klart en forretningsstrategi, de skal ind på kommercielt. Man kan sige, brands, der ikke har helt den her værdi, som Gucci og Prada for eksempel har, jamen, de kan stadig opnå. Der er nogle forskellige tendenser. Der er sådan en mass-drop-tendens, der er, som er lidt i gang med det. Lidt som vi kender måske fra et sneaker-drop eller sådan noget. Jamen, sneaker-drop er stadigvæk baseret på limited editions, der så gør, at den her reset-system den så får en højere værdi. Ja. Mass-drop, der kan du lave mange flere. Der kan du måske smide 500.000 drops, et stykke, som man kan købe sig ind på. Hvor man måske taber lidt mere ind i det her fællesskab. Man gerne vil være en del af det her community, som det her brand kan tage. Og hele både lidt i det her at få noget NFT til at fungere, som vi betragter, det er, at der skal noget værdi med i den her NFT. Hvis den ikke har nogen værdi, jamen så er det bare en NFT, der bare flyder rundt derude, og den får ingen opmærksomhed, der er ikke nogen kan tænke på. Lidt ligesom en aktie, men den skal helst være attraktiv for folk, de ligesom vil investere ind i. Og det kan brands jo gøre på mange forskellige måder. Og de kan gå ud og lave en kollab med nogen, der kan være med til at løfte og give den her værdi. Hvis de ikke mener, at de selv har det community, der skal til for at løfte. Og der er jo også hele den her marketingstrategi i det, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtigt. Det er ikke sikkert, at det skal være for omsætningens skyld, at de fleste brands skal gå ud med det her. Det er helt klart en del af marketingstrategien. Hvis nu vi sådan kigger ind i kunstverdenen, fordi apropos værdi, så er det jo det, der på en eller anden måde bare sådan er givet. Altså når vi laver kunst, så det her unikke stykke kunst, det har jo historien, og her der findes kun den ene. Så den energi, den kender vi fra den meget fysiske verden, at købe et maleri eller en skulptur eller andet. Ja. Så hvordan kommer du ligesom på den rejse der i at se, det her, det kan noget digitalt, og hvad er måske en af dine første oplevelser fra at sælge et stykke digital kunst? Jamen, jeg begyndte ikke at sælge digital kunst, før jeg begyndte at lave kunst. Så det er min oplevelse, men selv kommer med det. Okay. I starten tror jeg, vi var et fællesskab af sådan teknologinørder, der kommunikerede med hinanden ved at give hinanden de her idéer, og så senere kom der samlere, som så begyndte at bygge verden. Så NFT-miljøet begyndte først, som vi kender det i dag, og blive værdifuldt, efter der har været nogle ret relativt høje salg. Så det er ikke nødvendigvis sådan, at NFT'er har værdi, bare fordi de eksisterer, som Lars siger. Der skal ligesom en særlig interesse, som for eksempel samler for den gamle kunstverden, som ser, at gud nej, nu kan jeg eje den her digitale struktur, som jeg til gangen har haft. Og der havde jeg jo en rigtig spændende oplevelse med dig, Jonas, for et ganske kort øjeblik. Og hvis man har en mulighed for at komme til København og være i Bredegade sådan lige inden 4. marts, så ligger der en rigtig fin galleri nede af gaden, som man kan gå ind og se digital kunst. Og her synes jeg simpelthen, at der var en fantastisk moden kvinde, der siger til dig, hvorfor er jeg ikke trådt ind i et rum, der bare kun havde hvide vægge? Nu havde hun sådan tænkt, nu skulle hun købe digital kunst, og nu skulle det simpelthen være så provokerende, at der slet ikke var noget fysisk. Ja. Og det er jo fantastisk. Jeg
havde en kort samtale med hende, og hun var jo nemlig af en traditionel samler og elskede kunst og det fysiske. Og hun var allerede med på, at jeg skal ind i en helt ny verden. Jeg skal samle kunst og have min digitale kunstudstilling, som ikke kan ses fysisk. Ja. Hvordan oplever du, at sådan en lancering af en traditionel åbning, og kom og se, og der er fernisering. Og her kunne du se nogle af dine værker, ja. Men man kunne så også få lov at prøve at opleve de digitale værker. Jamen. Hvordan var din oplevelse sådan en fernisering? Ja, vi talte også om på anden aspekt, at vi skulle lave en udstilling uden værker, og det havde været sådan en sensation. Men vi talte også samtidig om, at det vi præsenterede var et ældre projekt, som var malerier, som var sammen med digitale projekt. Så vi besluttede os for ligesom at mødekomme dem, som vi havde haft det mindset, som ikke var gået derover endnu. Og det har vist sig også, at der er en meget god beslutning. Men det er rigtigt, man kunne eventuelt have bare vist som vægge, måske en QR-kode eller links, og så skal man ind på blockchain for ligesom at se, hvad er det her. Vi viste faktisk udstillingen også i CryptoVoxes, som er en metaverden, der er bygget på blockchain-teknologi. Den viste så. Men nødt til at gentage igen. Hvad hedder den? CryptoVoxes. Yes, CryptoVoxes, ja. Hvor at alle grundene i den her verden, der kan man eje, og så kan man bygge sine egne museer, eller udstillinger, eller man kan arbejde, eller hvad man synes, man skal lave sammen med sine venner ind i den her metaverden. Og der er det bygget udstillingen op også, og havde for mit publikum på den anden side i jorden, havde vi en fanisering kl. 3 om natten i fredagssæsonen. Fantastisk. Ja. Og apropos, altså fanisering, så har du jo også lige været ude på et eventyr, Lars, og lavet sådan et drop af et NFT. Ja. Kan du ikke prøve at dele lidt, hvad var det for en oplevelse? Det var i forbindelse med modeugen her, for 3 uger siden, hvor vi havde en stand ude på sit. Og der ville vi selvfølgelig have fokus på NFT, og Open Reality. Så vi lavede et co-landship, hvor vi lavede en NFT-kollektion baseret på 2 jakker. Hver jakke de blev lavet 6 farvevarianter, og hver farvevariant den mindede vi dem op på blockchain som NFT, 100 stykker til hver. Så der var 1200 NFT'er til salg, og de blev officielt sat til salg om onsdagen kl. 10, hvor messen startede, og fredag morgen, der var de alle sammen udsolgt. Og det var jo i sig selv pludselig vanvittigt, fordi det havde vi ingen ambitioner om. Vores mål var jo egentlig ikke at skulle sælge det her sådan. Vi ville skabe opmærksomhed omkring begrebet NFT, og præsentere den for modbranchen, der ligesom var samlet derude. At det så blev udsolgt så hurtigt, jamen det fortæller jo også bare lidt om, jamen der er altså nogen derude, der er klar på det her, der gerne vil tage ind i det her. Også selvom, at det ikke er én unik, de køber. Og der var altså 1200 af dem. Og kan du prøve at sige lige et par praktiske ting? Du sidder i et designprogram igen og arbejder og laver dine 3D-modeller. Og hvad er næste skridt derfra og ind til? Jamen, næste skridt er, at vi tegner selvfølgelig op i 3D i programmet The Clone, 3D-program til tekstil. Så tager vi den derfra, og så laver vi noget animation på den. Det gør vi så med Motion Graphic, det bruger nogle andre programmer til, simpelthen 4D eller et andet. Og så renderer vi det ud, og så klipper vi det så efterfølgende sammen. Filmprogram, og laver så de her animationer, så det er den NFT, du køber. Så du ejer en animation, hvor jakken står og drejer rundt, og vi har så lavet sådan et bjerglandskab, hvor vi lavede sådan lidt en klæragtig sit udtryk, det var jo et vinter udstilling derude. Det er sådan set det. Og så har vi så lavet Open Reality filter af alle farverandre, så du kunne gå med det. I dag kan man desværre ikke få den her AR-filter ind i NFT, som man ejer retten til at kunne gå med. Så det ligger så pt. På Snapchat, hvor det så kan lægges. Men det arbejder vi selvfølgelig på, det kommer meget snart, når man kan det. Og det giver jo bare NFT og fashion nogle helt andre muligheder. Ja. Super spændende. Jamen inden vi sådan snakker videre, så tænker jeg egentlig lige, Maria, er du med derude? Ja, det er jeg i hvert fald. Hej Maria. Jamen, du skal være med her til formiddag, og du kunne jo desværre ikke være med her fysisk. Det må vi gøre igen en anden dag. Heldigvis så er vi jo mennesker, der kan ses på HFO. Men Maria, du har jo længe i kvæg virksomheden Man arbejdet med de virtuelle verdener, og brugt det som en historiefortællende teknologi
en måde, apropos at få noget værdi ind i produkter og oplevelser, og særligt kommunikation, som har været ekstremt svært og jo bare helt vildt skrøbeligt under corona. Maria, kan du genkende nogle af de ting, Lars og Jonas fortæller, og vil du sige et par supplerende refleksioner også? Ja, altså jeg hedder Maria, til dem, der ikke lige kender mig derude, og jeg har et lille XR-firma, der hedder Mand, og jeg sidder både i København, men også i Aarhus, og lige nu er jeg så i Aarhus, fordi vi også underviser på en filmuddannelse, lige pt, så det er derfor, jeg desværre ikke kunne være her. Men som Heidi også siger, vi producerer virtuelle verdener, og det hele tiden arbejder med det her XR-begreb, Extended Reality, så det er både VR og AR. Har ikke så meget erfaring i NFT'er endnu, men det synes jeg jo er vildt spændende, og det bliver også meget relevant, hvis man skal sige, i forhold til min interesse og perspektiv i det, så er det jo, fordi vi i min branche snakker rigtig meget om metaverset, og lige netop, hvordan det, om det bliver virtual reality, eller om det bliver AR, altså sådan, der kommer de der teknologier virkelig i spil, og vi er der ikke endnu, men det er super spændende, og jeg kan sagtens genkende de her ting også, og jeg synes jo lige netop, det er spændende at høre med Jonas og Lars' erfaringer fra NFT, og deres erfaringer med AR også, ved jeg også, det er et spændende medie at arbejde med til NFT'er. Maria, vi kommer tilbage til dig, og der vil jeg synes, det er rigtig spændende, og det er jo plejer at sige til alle dem, som sådan, synes, teknologi er spændende, men de er måske ikke sådan flasket op i den verden, og det er ikke naturligt for dem, at man skal altid få sig en digital voksen. Ja. Lige præcis i den her situation, så har jeg fået mig en digital barnevind. Jeg sætter mig ved siden af min datter på 10 år en gang imellem, for at prøve at forstå, apropos, altså hvor skal jeg bruge mit digitale tøj. Og jeg har fortalt historien inde på kontoret mange gange, men altså hele min datters julegavebudget, det gik jo til hendes sociale valuta, som findes i Roblox. Det er der, hun mødes med sine veninder om eftermiddagen, så går de på skattejagt, de går til modeshows, de er inde og købe et nyt kæledyr, og hvad skal kæledyret hedde, og jeg ved ikke hvad. Så hun skulle jo have øreringe, hun skulle have det nyeste Adidas sådan farverige sæt, og hun skulle have et par sko, og hun skulle have, jeg ved ikke hvad. Og der så ser jeg jo fuldstændig, hvordan at vi er vant til, at vores sociale valuta ligger i, at det her, det havde jeg på den anden dag, og det her havde du på til en fest, og nu skal jeg se godt ud til en samtale. Så det er ret sjovt at opleve, at vi er måske faktisk blevet lidt for gamle til at forstå, hvad det her reelt kommer til at virke. Men når I nu får lov at sidde med det hver eneste dag, så tænker jeg sådan, så kan jeg godt lige tænke mig at spørge jer begge to, hvor kan I mærke, at det gør en stor forskel nu, og hvor er der måske lidt forretning i det her også? Der er ingen tvivl om, altså når jeg taler med brands, der er samme generation som mig selv, så er der ingen tvivl om, vi prøver at skabe noget til en anden generation. Det er ingen tvivl om det. Og det er primært fordi, at min egen generation, jamen, vi er bare vant til det fysiske. Modebranchen er vant til at gå ud og sælge bøjler og vise tøjet frem og gå hen og mærke på det her. Og det er en adfærdsændring, der er helt abnorm og skal i gang med. Og der er der rigtig mange historier af. Så man skal jo kunne forstå, at du skal tage ind i et helt, helt andet format til et helt, helt andet publikum. Men det er jo så også super interessant publikum, fordi de er der bare. Og de er vant til at bruge penge der inde i de miljøer. De er helt bange for det. Selv gaming-verden er jo, altså de står sådan lidt og er lidt forsigtige med at få det her nationalt ind i deres univers, fordi de tjener så sindssygt mange penge på de her skins, de sælger, og de unge, de køber virkelig. Tag sådan noget som Fortnite, der havde Travis Scott en live-koncert, hvor han fungerede som en avatar og gav en live-koncert. Der var så 27 millioner, der sad og så det her live. Jamen, man skal jo ikke tage ret mange procent af dem og begynde at sælge digitale merchandise til dem. Så er der en forretning, man skal tage alvorligt. Og det er bare en spæd start. Så det går i den retning. Men når man sælger et stykke digital kunst, hvad er det så for nogle penge, man tjener? Spørger jeg, som jo er vant til at sælge noget, og så altså, du ved, så er man kontanter, og så engang så kom det over på et dankort, og nu kan jeg også penge på et mobile pay og sådan nogle ting. Ja. Men så når jeg sælger noget digitalt der, og sælger en NFT, ja. Hvordan er valutaen? Hvad er det for en forretning,
så det kommer an på, hvad for en blockchain du har lagt din NFT op på. Blockchain er den infrastruktur, NFT'erne benytter sig af. Der er forskellige blockchains til forskellige former. For eksempel er der Ethereum, som er en ældre blockchain. Og ældre, der skal vi måske sådan bare lige putte lidt perspektiv. Altså, det er 2016. Ja, ja. Så ældre er den jo så heller. Nej, den har været dyr. Men det er en lang tid. Det er en af de første, der har NFT. Yeah. Det var det NFT-standarden, den kode, man bruger. Og der sælger man for ether. Så der vil man tjene ether, hvis man sælger sin digital kunstværk. Så der er Space 7 på Concordium, som Lars også kender til, eller Lars også arbejder på. Der får man CCD, når man sælger. Og når man så som kunstner eller kreativ får solgt sine værker, så går man ind på en børs, og så sælger man til danske kroner der. Så man er nødt til den her omveksling, og det er stadig... Så på den måde, så er det jo egentlig valuta, som vi kender det. Altså begrebet og tanken, det er stadigvæk en transaktion, og der er jo noget monetær valuta på den måde. Det er ikke anerkendt som valuta endnu. Så spørgsmålet er, om det kommer til at blive det. Der er lande, der begynder at tale om det som valuta, men det bliver stadig set som investeringsobjekt. Ja. Det er noget, der er ved at komme på plads, og det skal helt sikkert. Altså, som du siger, Roblox har også en lokal valuta, og det er faktisk også noget, man køber sig ind i med danske penge. Okay. Så det kræver et helt, det er et mindset, der skal skifte, så vi skal forstå, hvad er den her digitale verden, og hvordan skal vi håndtere det. Det er på vej. Så er der selvfølgelig det bæredygtige aspekt i det også. Det er der rigtig meget fokus på, hvor den gamle variant, den er slet ikke så bæredygtig, som man måske troede. Så den nye variant, som blandt andet Space 7, eller Concordium er baseret på, det er meget mere bæredygtigt. Og det tror jeg også er vigtigt, at man kigger ind på, hvis man vælger at gå ombord af det her, for ligesom at tænke den langsigtet. Jeg tænker lidt, Maria, om vi skal prøve at tage et lille dyk ned i den virtuelle verden, fordi det er jo her, vi prøver lidt at merge nogle forskellige teknologiveje her i at prøve at gøre de første idéer og spæde tanker til, hvordan kan den her nye verden være. Og jeg synes egentlig, at I alle tre repræsenterer sådan tre motorveje, vi skal på, og de kører lidt parallelt lige nu, men de mødes altså en dag. Og det har jeg i hvert fald personligt selv en oplevelse af, at nu sidder vi ved siden af sådan nogle fine VR-briller her, men for et år siden, der installerede vi 7 møbelbrands i et super smukt arkitektonisk virtuelt showroom, som vi sendte ud til arkitekter i hele verden, så de kunne besøge dansk design, selvom de ikke kunne komme på messer og komme til salgsmøder og hvad de ellers skulle. Men her kunne de simpelthen gå ind og opleve hele det der univers. Og der kunne vi jo høre allerede, hvordan at mange kom med på den der læringskurve, det er. Fordi det er en rejse fra, at vi er vant til, at tillid opstår i det fysiske møde. Vi er vant til, at man bliver bekræftet i, at det salg, jeg gør nu, er at produktet føles kvalitet. Altså der er noget styrke her, eller jeg stoler på det, der bliver sagt. Så på den måde så er vi bare vant til, at der er sådan nogle faktorer i vores forretningsmodeller, der er under forandring, og virkelig bryder med, hvordan vi plejer, og hvordan vi opbygger tillid, hvordan vi opbygger relationer, og hvordan vi stoler på, at det vi køber, det er både ægte og værdifuldt. Og det, Maria, jeg tænker, at om du vil måske prøve at tage en lille smule med på den rejse, og så kan jeg også se, at I er søde til at stille et par spørgsmål i chatten, så dem kan vi samle op på bagefter. Yes, det er så fint. Det prøver jeg lige at se, om jeg ikke godt kan få lov til at dele min skærm. Det må jeg gerne. Yes, jeg tænker, at alle sammen, vi kan se nu, også jer derhjemme. Jeg ved ikke helt, om folk kan se det i det fysiske. Yes, alright. Perfekt. Ja, men vi hedder Mand, og vi arbejder med Extended Reality. Det er det her paraplybegreb for VR med brillerne og AR, hvor man så kigger igennem en skærm, ofte en tablet eller en telefon. Vi er fra 2017, hvor vi er startet ud, og hele vores virksomhed er ligesom startet ud på, at vi vil gerne udfordre de her teknologier og medier. Vi vil gerne prøve grænser af, og vi kommer fra en filmbaggrund, så vi har meget fokuseret på historiefortælling og har også de cinematiske effekter med ind over, hver gang vi tænker konceptudvikling.
Og jeg har taget to projekter med i dag, for lige at præsentere i forhold til lige med fashion og XR design i det hele taget. For vi har lavet nogle rigtig spændende, synes jeg, projekter, hvor man lige nu får udnyttet det bedste i VR, det bedste i AR, for simpelthen at prøve nogle grænser af, og prøve at udforske, hvad fremtiden kunne byde på, når man snakker alt det her metavers og det ene og det andet. Men det første projekt, jeg gerne vil præsentere, det hedder X-Ray Fashion. Det er en VR-installationsdokumentar, vil jeg kalde det. Det er også lidt et kunstværk, det er, hvor vi har benyttet det stærke virtual reality, som ligesom er, at man kan give oplevelser, og man kan få folk til at virkelig indleve sig også meget empatisk ind, hvordan andre folk har det rundt omkring i verden. Og så fokuserer den jo lige netop på det her, der godt kan være lidt mørkt i fashionbranchen, når vi snakker overforbrug, og vi snakker forurening. Og især rettet mod det her fast fashion term. Det var der, vi startede ud med det. Og det var egentlig som en del af en international konkurrence med en klimaorganisation, der hed Connect for Climate, som spurgte, hvordan kan vi bruge virtual reality til at putte fokus på et klimaproblem? Og der havde jeg lige set den, der hedder The True Cost, som er en fantastisk almindelig dokumentar, som man kan finde på YouTube, som handler lige netop om det samme. Og der tænkte jeg jo med det samme, at det kunne være super spændende at prøve at bruge det, jeg ved, som er, hvad VR kan og styrkerne i det. Og vi har også arbejdet før med noget meget taktilt connectet på det virtuelle. Så der tænkte vi, at der var en oplagt mulighed for at lave en slags installation, hvor man kan i VR få lov til at se hele rejsen i fast fashion tøjproduktion, og så samtidig så mærker man så en masse fysiske effekter på sin egen krop. Og det er altså et super interessant og anderledes koncept, og for at I ligesom kan forstå, hvordan det ser ud, så vil jeg lige vise en lille bitte klip her. Yes. Og vi vandt jo det her koncept med, at vi havde skrevet ind til klimaorganisationen, det var, at vi ville lave en VR-oplevelse, hvor man går rundt og så de her rigtige steder, som vi så selv har været ude og filme os, og så vil man mærke alle de fysiske effekter samtidig. Så resultatet er den her lidt større installation, 6x7 meter, hvor man som publikum kommer ind en hver 10. minut rundt, og så går man sådan rundt og ser hele produktionskæden, og samtidig så mærker man jo bare en masse forskellige effekter, der passer til det virtuelle. Og det blev jo lavet med den her store klimaorganisation, Connect for Climate, så det gav os også nogle fantastiske muligheder. Den havde premiere, den her kunstinstallation / dokumentarinstallation, havde premiere på Venedig Film Festival i 2018. Og så fordi den har haft sådan et meget unik vinkel og et meget unikt koncept, så har vi faktisk fået lov til at rejse rundt med den i hele verden efterfølgende. Mange forskellige steder har vi været, i USA og i Milano og også i Kenya på et FN-topmøde og på en måde i Qatar Museum og vist den her kunstoplevelse. Og nyest skal vi også til South by Southwest nu her til marts, hvor vi skal overvise VR-oplevelsen derover. Så vi har været utrolig heldige at kunne få lov til at vise det her til et meget bredt og diverse publikum fra alle slags nationer, og reaktionerne er bare de samme. Folk er meget overvældet og synes, det kommer meget tæt på. Og det har også været vores intention er at skabe en stærk oplevelse, så folk på en eller anden måde føler, at de kan tage den her budskab lidt tættere til hjertet fremadrettet. Og det kan vi virkelig se, og vi har også undervejs lavet forskellige undersøgelser, hvor folk også 80% nævner, at det virkelig har ændret i dem, om det så er forbrugsvaner, eller om det bare er viden, eller sådan, at de bestemt synes, det har været et spændende projekt. Så trods at det kun er 15 minutters lang oplevelse, så kan det jo virkelig røre noget herinde ved de her folk, der prøver den her oplevelse. Og jeg synes jo, det noget her er spændende. Det der, vores passion er startet i alt det her, det er at eksperimentere, det er at prøve at connecte det fysiske med det virtuelle. Og det bliver jo lige pludselig relevant, når vi begynder at snakke fremtidsscenarier, som blandt andet med metaverses. Skal vi leve fuldstændig i vores verden i det digitale? Hvad med det fysiske? Hvordan kan de her spille sammen?
Og det er jo sådan noget, jeg synes, der er spændende at undersøge videre i. Det har bestemt ikke været det, startintentionen har været, men jeg kan jo se, der begynder at gå nogle ting igen, som er relevant, at jeg nu har med en bagage af erfaring med, som man går ind i alt det her meget nye. Så har jeg, ja, og det var X-Ray Fashion, så har jeg et andet projekt, der hedder Sustain Air, som jeg har været rigtig heldig at lave sammen med via Design og Business Skolen i Herning. De kom til os og havde en challenge med, hvor de var meget nysgerrige på de her nye teknologier, VR, AR, og hvordan man kunne benytte dem i forhold til deres udfordring, som var, at de ville gerne prøve at se, hvordan de kunne promovere deres dimittenter. Fordi normalt så holder de et større catwalk-show, men det er både dyrt, og det er også hårdt at konkurrere mod nogle andre større og veletablerede brands, så det der med at skabe opmærksomhed og interesse, det var lidt svært for dem, og det var de interesserede i, om de her teknologier kunne bidrage med. Vi lavede første år et projekt både med VR og AR. Det var lidt et andet, men vi gjorde også en masse gode erfaringer på det, og vil så gerne udvikle videre på det. Og det her projekt lavede vi sidste år til Fashion Week i januar 2021. Og vi gik videre med AR-delen, fordi det var den, vi så, der klart havde mest interesse hos folk. Og det kom så også til at passe rigtig fint, simpelthen fordi, at hele fashionfæren blev lukket ned sidste år, igen på grund af den globale pandemi. Og derfor vedpasser vores... Nu sidder vi bare lige og leger med telefonen. Jeg synes, at hvis man sidder derude med sin telefon, så synes jeg, at man skal downloade Sustain AR og lige prøve at se. Jeg tror, du vil ikke se om direkte. Jeg har hørt en, der lige sagde, at det er til dags dato det bedste AR, han har set. Så, yes, det vil jeg også vil klart anbefale jer at prøve at downloade den. Ja, tak. Det er dejligt. Men ja, jeg har også min projektleder, Rebecca, med, som gerne skulle sidde i København og repræsentere os. Og hun har også en iPad med, så hvis der er nogen af dem, der fysisk sidder i København og kunne tænke sig at se det på en lidt større skærm, så har hun også den klar til, at I kan prøve at se det. Men ja, for lige at fortælle, hvad det er. Det er en AR-app, som man kan downloade på iOS App Store. Vi har simpelthen taget rigtige designs fra den fysiske verden og konverteret dem til 3D-modeller, som vi så fremviser i AR. Og det var så de her dimittenter her, som er vist rundt. Og det kan I lige se en lille smule af, hvordan det ser ud her. Yes. Der kom lige en ind, og så var lige hoppet fra igen. Men jo, så I kan se, det her, det er Augmented Reality-appen. Ønsket var, at altså, det her, det er forskellige dimittenter og unge designer, som alle sammen skulle lave noget design, også med en vinkel på bæredygtighed. Så ideen med det her koncept, og det er jo for det første, man kan se tøjet meget detaljeret, og man kan gå tæt på det, og det er det, der er med AR. Det er sådan et 3D-dag. Univers, så i virkeligheden kan man gå rundt om det også og se tøjet fra alle mulige vinkler. Så har vi puttet noget kunstnerisk på det. Det skulle være lidt forskellige temaer. Der er noget reshaping, det er den, I lige ser på nu her. Der har også været noget med Earth First. Så kan man klikke på modellerne, og så kan man faktisk også høre de unge designers egen stemme fortælle lidt om deres kollektion og se deres traditionelle 2D moodboard. Så det er sådan lavet som sådan et virtuelt catwalk show, kan man næsten sige, hvor det er, at man kan få lov til at prøve at opleve det. Jeg skal hoppe lige videre. Yes. Den måde, vi har lavet det her projekt på, det er, at vi har brugt en teknologi, der hedder photogrammetry. Det er 3D-scanning, hvor man simpelthen scanner rigtige objekter ind til det virtuelle. Og nu kunne I bare lige se lidt billeder fra vores produktion. Og også kunne se, her kan I se, at det er faktisk rigtige designs og tøj, der eksisterer i den virkelige verden og er blevet scannet ind til 3D. Og i forhold til, hvad vi har fået ud af det her projekt, vi har lært rigtig meget. Som sagt, så premierede det til Januar Fashion Week sidste år, og det passede så godt, fordi alting var online, og SIF havde også et online program, og vi præsenterede det også under SIF. Men lige netop, hvor det var, at det vi fandt ud af, det var jo, jamen nu har de den her app, hvor alle produkterne findes i. Det gør, at lifetime for produkterne er blevet forlænget, altså sådan modsat,
For eksempel et catwalk show, hvor det hele foregår en aften. Der er måske nogle billeder efterfølgende, men det her, det er noget, de kan blive ved med at bruge. Også eleverne at bruge det som noget, de kan tage med ud og starte conversations til, når de skal ud og søge jobs andre steder. Så var det jo også, som sagt, utrolig nemt at bare sige, der er en app, gå ind og download den. Og det, ja, på det tidspunkt var folk jo utrolig villige til at prøve at prøve nye alternative digitale muligheder igennem, så folk var også åbne over for det. Så kontra ja, at holde et modstand, så kunne vi faktisk sende ud til rigtig mange mennesker, det her, den her app. Så havde vi også indbygget, at man kunne tage billeder derinde og videoer, så folk har også haft mulighed for at kunne dele deres oplevelser og tage sådan en lille virtual souvenir med. Og til sidst så er det ja, igen det her med, fremadrettet kan det også bruges til, at altså, via design har fået meget value for money i den forstand, at de bruger det. Det kan se, de bruger den også til deres åbningshusdage, de bruger den til at promovere uddannelsen generelt, og det er jo nemt for dem, fordi det er så nemt bare at tage sådan en iPad eller en telefon med i lommen, som man nok alligevel har, så uden at skulle slæve rigtige modeller og det rigtige tøj med, så bliver det nemmere at distribuere. Ja, og til sidst, så synes jeg jo, at det her projekt har givet os så meget viden i forhold til, hvad kan fremtiden være inden for fashion og kommunikation. Det er også derfor, jeg synes, det er utroligt spændende at møde Jonas og Lars og høre om deres erfaringer. Altså, det er hele merger lige så stille sammen på et eller andet plan. Og jeg tror bare, der er rigtig mange muligheder i den her slags teknologi, både med VR og også i forhold til design og fashion og livsstil. Så også derfor er vi glade for at blive en del af Lifestyle Design Cluster. Yes. Ja, skide gode historier og simpelthen så spændende projekter, som kan give nogle refleksioner og idéer. Og vi har sådan små 20 minutter tilbage den her morgen, og jeg har sådan to opgaver, jeg gerne vil nå. Jeg vil rigtig gerne lige nå at vende lidt omkring ordet bæredygtighed, fordi det er noget, vi skal arbejde med og gøre os nysgerrige på hele tiden, så hvordan spiller det her ind? Og så kan jeg også se, at der er sådan et lille kroner øre spørgsmål til dig derude, Marie. Og det er jo altid svært, hvad koster tingene, og hvad koster det? Så det kan vi også måske nå at vende, og så skal vi altså også nå at prøve at se noget. Nu viste du lige nogle virtuelle løsninger her, Maria, men vi skal også prøve at se noget kunst lige om lidt. Men jeg tænkte lige, at vi kunne lige dvæle et øjeblik ved ordet bæredygtighed. Du luftede lige lidt en tanke om bæredygtighed. Jeg kan også se, at der ligger et spørgsmål ude i chatten. Hvorfor overhovedet producerer tøjet? Hvorfor kan tøjet ikke bare kun være digitalt? Så jeg tænker, sådan, der er sådan to sider af sagen her omkring bæredygtighed. Og måske vil du, altså Lars, du har arbejdet med modebranchen. Så hvis vi snakker om 3D som et bæredygtigt værktøj, hvor er det først kan gøre det? Så det er svar på, hvorfor vi ikke bare kan det digitalt, det er altså trykkoncept. Ja, så er det lidt kongesnyttigt. Ja, men det er det jo. Og altså, vi kommer selvfølgelig stadigvæk til at producere tøj i tøjbranchen. Det kommer vi ikke udenom. Det er nok den der overproduktion, vi skal kigge på. Nu så jeg lige Marias VR, hvor det er jo det slemme, man ser derude. Nu har jeg været rigtig meget derude ved fabrikkerne. Der er også nogen, der går rigtig meget ud af. Så det er ikke så slemt alle steder, vil jeg sige. De store modehus gør også rigtig meget at investere ind i de her fabrikker for at gøre det mere bæredygtigt. Men når det så er sagt, så er der jo også et forbrugerspørgsmål. Ja. Det er en adfærdsændring. Og jeg personligt tror ikke på, at vi kan vende det her, hvis forbrugerne ikke tager stilling til det. Så længe der er tre t-shirts til 150 kroner, hvad hedder det, efterspørgsel på det, så er der også nogen, der producerer. Det var lige sådan et politisk statement. men det digitale er jo fantastisk i det her, fordi du kan jo i forhold til i hele produktionsfødekæden, når du laver designet, og du skal lave de her salgsprøver, der kan du i 80%, vil jeg våge en påstand, skære det fysiske fra. Så du kan præsentere det her, du kan lave indsalg på det digitalt. Hele de her salgsprøver er jo et produktionsapparat i sig selv. De store huse, de laver jo ikke bare én salgsprøve, de laver jo 400 salgsprøver af hver stejle. Så det er jo et kæmpe apparat, et kæmpe spild, og det er rigtig, rigtig mange penge, og det tager sindssygt lang tid. Og der kan du jo spille processen op ved at gøre det digitalt. Du kan jo komme ud og lave dit indsalg langt hurtigere. Du kan jo stimulere en forestillingskraft både ved en
en, der skal købe, men bestemt også ved produktionen på en helt ny måde. Fuldstændig, ja. Og så er der jo hele det her microfactory, som også spiger derude, der er super interessant. Det kommer vi til at tage ind i næste gang. Jeg har lidt lyst til lige at vende den over til dig, Jonas, fordi ja. Nu taler vi måske ikke så meget til din kunstneriske side, ja. Men så mere til den side, der arbejder med blockchain. Ja. Og når man jo begynder som virksomhed så at kigge ind i alle de greb, der skal drejes på for at træde ind i en mere ansvarlig forretningsdrift, ja. så bliver man jo desværre mødt af rigtig mange historier i medier og pressen, hvor de altså fortæller om, hvor slemt kryptoverdenen er, og hvor frygtelig hele det energiforbrug er osv. Ja. Kan du ikke lige prøve at hjælpe os lidt med at få adskilt de historier? Fordi det, vi jo kigger på, det er blockchain-løsningen. Ja. Det er jo ikke den anden historie, og meget af det, der kører i pressen. Ja. Så kan vi prøve at sætte lidt ord på, hvorfor er blockchain-teknologien en ansvarlig teknologi, og hvad skal man måske sådan stille sig af spørgsmål egentlig som forretningsdrivende? Jo, altså det er jo det er kompliceret, og man kan måske snakke om, at det som der er mange, der tænker på, når de tænker på energi og blockchain, så er det på de gamle proof of work blockchains, hvor der er nogle computere og nogle server, der skal stå og løse nogle koder, eller nogle gåder, nogle matematiske udregninger, som kræver enormt meget energi, fordi at blockchainen er blevet utrolig værdifuld. Det er primært Bitcoin og Ethereum, der har. Nyere blockchains, de har nogle andre algoritmer, nogle andre måder at sikre netværket, og det er meget mindre energi, altså der bruger meget mindre energi. Altså vi er inde på Twitter-beskeder energi for at registrere en til eller sende en til at sende en. Og en del af den historie, som jeg synes også, man skal overveje, er, at for eksempel sporing af en produktionskæde gennem blockchain, ved som Lars også hensynet til, vil gøre, at man bruger meget mindre energi, fordi man kan hoppe den ned over, eller man kan sikre, at tingene bliver gjort ordentligt, fordi man kan datere alle dele af processen, og også produktets liv efter, at det er blevet solgt, kan man også spore. Så på den måde, så vil det på sigt være mere energivenligt at benytte sig af blockchain, end ikke at gøre. Så det er det, du tænker på, når du lige pointerede før, at den blockchain, I har valgt at arbejde med, det er det, hvor du sådan siger, det er i hvert fald den lidt mere bæredygtige vej, end hvad man tidligere har. Det er i hvert fald det, som vi betragter som den mest langsigtede løsning. Ja. Det er jo noget, man kigger ind på, også som forbruger. Ja. Plus, når du minder noget op på blockchain, så betaler du en gasfee. Og den er med det gamle system, jamen det kan altså godt være ret dyrt. Altså det kan være fra 100 til mange hundrede kroner, måske 1000 kroner, og så oplukke det her. Jeg tror, Jonas i den grad kan vi tale med om. Så jeg synes jo helt klart, at man skal kigge ind på, i hvert fald være opmærksom på det, ja. Sætte sig ind i det, så man vælger den rigtige platform fra starten. Og det tror jeg bare lige er den vigtigste pointe i dag, det er jo, at man, altså vi er stadigvæk early days. Ja, altså man skal stadigvæk gøre sig nysgerrig, man skal læse om det her, man skal spørge en digital voksen, man skal lytte med på sådan nogle webinarer, man skal læse nogle artikler, se nogle YouTube-videoer, man skal stadigvæk gøre sig nysgerrig, fordi det er stadigvæk meget umodent, der måske lidt for frisk at sige, men i forhold til at konkret bare kan hoppe i det osv., jamen lave sådan nogle små pilotprojekter og prøve nogle ting af i et eller andet lukket kredsløb, så man lærer det, så man mærker det, og får det testet af, og prøver at få en forståelse af, hvad er det her for en forretningsmulighed. Jeg tænker, at vi lige skal prøve at se, i hvert fald lige starte måske med et stykke digital kunst, og så vil vi bagefter se noget digitalt tøj. Så jeg deler simpelthen lige et billede med jer alle sammen her. Så hvis I har en telefon på jer, så må I rigtig gerne tage den frem, og så håber jeg, at I kan scanne en QR-kode. Jeg skal lige sige, at det her det er bestemt ikke Jonas' kunstneriske værk, at det er sat op i. Det er Heidi, der lige har sat en QR-kode ind i en PowerPoint-slide. Det skylder jeg lige, æstetikken spiller ind. Men Jonas, kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad kigger vi på her? Jo, det er tre digitale skulpturer, som alle tre hedder Superficies. Det er en del af mine nyere værker, som blev udstillet på Arten Asprey Galleri i Wien. Og de her værker, de eksisterer så ikke i fysisk form, men kun i digital form.
og man kommer hen til den ved at scanne sådan en QR-kode med sin mobiltelefon, og så kan man, tanken er, at man kan sætte dem op i sin have eller i sin stue. Man kan størrelsen variere, så man kan gøre dem større eller mindre, efter hvor man synes, de skal stå. Og så kan man nyde dem, som man har lyst. Man kan gå ind og kigge på dem fra deres middag, eller man kan gå rundt om dem og vise dem frem til sine venner og tage billeder af dem. Og de eksisterer som sagt kun digitalt. Så hvis man skal købe dem her, så skal man købe dem gennem en blockchain. Og købe dem igennem en blockchain, hvad betyder det? Det vil sige, så går du ind på en platform i det her tilfælde. Eller en form for webshop? Ja, yeah. I det her tilfælde Space 7, som hvad hedder det, har hjulpet mig med at lægge dem her op på Concordium. Så der skal man ind på Space 7, og så skal man købe dem derinde. Så får man sendt ejerskabet til NFT'en over til sin tegnebog, kan man sige, hvis man køber dem. Så det er det eksperiment i også ejerskab, men meget hvordan bruger vi de her nye digitale objekter i vores virkelige verden, og kan kunst bære og blive rent digitale repræsentationer. Fantastisk. Hvad har været feedback? Jamen, jeg har fået super god feedback. Det er sjovt, jeg har slet ikke tænkt på det, men der er rigtig mange, der scanner de her QR-koder, og så tager de billeder, og så lægger de det op på Instagram. Så det er sådan, det er, der er meget sådan viral kapacitet i den her type arbejde. Så det har jeg ikke oplevet før. Tidligere... Det må være en kæmpe anerkendelse på en eller anden måde. Ja, det er sådan en, altså, det er rart at føle, hov, altså, der er nogen, der har lyst til at... Ja, det er vildt sjovt. Fordi på den måde, så er det ligesom med mode. Altså, så har en designer jo siddet i sin kreative proces og tænkt, det her, det giver mening. Ja. Men man får jo aldrig feedbacken. Altså, man får jo aldrig sådan, var der egentlig nogen, der tog det på? Var der egentlig nogen, der kiggede på min kunst? Ja. Men det kan man jo så nu med den digitale løsning. Ja. Ja, og mine samlere, som tidligere har købt de her skulpturer, det er noget, jeg har lavet et stykke tid på. Jeg har samlere, der køber mine digitale skulpturer. De sætter det primært op i metaverdenen. Så de installerer det i deres museum rundt omkring på forskellige digitale platformer. Så sender de mig en link, og så kan jeg gå ind i mine karakterer og kigge på de digitale skulpturer. Det er også Det kan være, at vi lige, når vi skriver rundt om tak for sidst, vi lige skal lægge et lille link til et af de metaverdenen. Hvis nu man sidder derude og sådan... Hvor kunne jeg gå hen? Hvad skal jeg gøre? Hvor skal jeg oprette en profil for at prøve at opleve det her? Så kan det være, at vi lige skal lægge et link i referatet. Ja. Super fedt. Jamen, jeg håber, I fik prøvet det ad, og ellers så er I altid velkommen. Så kan I jo stadigvæk nå at besøge galleriet, og ellers så kan man altid komme her i labbet, så skal vi nok tage jer med på rejsen. Men skal vi kigge på noget digitalt tøj også? Det skal vi da. Ja. Vi havde til... den kollektion, vi lavede til messen, lavede vi som Snapchat-billeder. Jeg tænker, det bruger der som model. Ja, det er bare. Yes. Så tror jeg, man kan. Ja, så hvis du går helt til. Den der er der til. Ja. Der var den. Yes. Og så kan man så vælge, hvilken farve det skal være. Og det... Og det her, det er næsten militær, hva? Det er skærm på skærm på skærm. Prøv at dreje rundt en gang. Vi får lov at løse den lidt på. Yes. Altså det jeg først bliver ret på at tage en gang til, så alle vil være med. Det jeg først som bliver ret overrasket over, det er at noget af det der har været svært på digitalt tøj, det er egentlig at arbejde med kroppen. Og jeg synes I alle sammen sådan lige skal lægge mærke til, hvor hurtigt den fanger. Hvor er min talje, hvor er min lak, hvor er min skulderparti. Jeg tror, at dem, der har prøvet Snapchat, de har prøvet, at læbestiften den satte sig op ved øjet i stedet for. Og der er jo altså nogle teknologier, der arbejder til vores fordel her. Men vi vil sikkert skal have opfundet alt selv, at hvad kan man sige, at så store platforme, som Snapchat, jo gør noget af arbejdet for os her. Ja, absolut. Udvikler nogle af de muligheder, der gør, at vi, at hvis vi bare har produkter, og vi har jo set det med møbelbranchen rigtig meget. Altså snart du var klar med dine 3D-modeller, hvis du sælger dine møbler på en platform som Wayfair, jamen kan du sende dine 3D-filer med, så har de allerede integreret i deres webshop, at du selvfølgelig kan se din stol, din sofa i rummet, inden du køber den. Så om man vil eller ej, så skal man i hvert fald være klar til din platform. Og den kan du lægge direkte op til din tilbudsel. Det er både møbler og tøj, og alle mulige andre oplevelser. Du kan sagtens lave en limited edition af en stol, som altså en. Så laver man en limited edition af den, og sælger den som unik NFT'er, der i den grad vil
pladser collectors, der også vil samle den digitalt. Den kan du så med AR jo stadigvæk placere den, fuldstændig som Jonas' struktur, samme teknologi. Og det giver bare lige pludselig en masse muligheder. Kan vi prøve at snakke lidt om pengene i det her? Fordi det er det, der nogle gange kan blive lidt abstrakt. Da jeg købte min første digitale hoodie for 2,5-3 år siden nu, der fungerede det ved et fantastisk startup på Rovarm i Berlin, og jeg gik ind på deres webshop. Jeg købte en digital hoodie til 300 danske kroner. Så sendte jeg et billede af mig selv, og så fik jeg et billedretur, hvor jeg havde trøjen på. Og man kunne selvfølgelig tydeligt se på billedet, at det var en digital trøje, hvilket jeg synes, der var fedt, fordi det er det, der skulle være udtrykket. Ellers så kunne jeg bare købe en almindelig hoodie. Men det er jo det med, at det digitale åbner op for noget diversitet i en grad, vi aldrig, altså materialer, ting, vi kan, der kan hoppe ud og alt muligt. Men nu er vi jo noget tid fremme, og nu begynder jeg jo at se, at nu skal jeg købe noget digitalt tøj netop til min Zoom-møder, eller til mit liv på mine sociale medier, eller som min datter lige om lidt, sit liv i sin virtuelle verden. Hvad er modellen i dag? Hvis jeg vil købe en NFT, hvad koster det, og hvor kommer kæden tilbage til dig, og der også er en forretning for dig? Ja, jeg vil lige skynde mig at sige, med AR, der er der jo stadigvæk rigtig mange begrænsninger. Ja. Så man også kunne se det, den jakke, som er der, man kan også se, det er i digital dag. Ja. Og der kan teknologien i dag ikke vise tøjet fuldstændig som, altså hvor du får metervaren med. Ja. Så man skal betragte det lidt som, altså du kan bruge det som marketingstrategi, og lidt med en gimmick-ting. Men derfor kan det sagtens have en høj værdi, du kan få det på. Men det er også en teknologi, vi ser udvikle sig i eksponentielt. Ja, altså. Det er lidt om hjørnet, at det begynder bare at blive meget bedre. Ikke? Men der, altså, når vi laver sådan en case, så der, hvor det koster nogle penge, det er den her AR. Og der skal man forvente, det koster for 10.000 op at lave den. Så kan du lave farveren, det koster ikke helt så meget, men den første kodning, det er ligesom den, der koster. Og når vi så skal have lavet det og lagt det på en, altså som en mindre NFT, jamen det er ikke fordi, altså det koster meget. Hvis du bruger den bæredygtige proof of stake, jamen så koster det ikke ret meget at dem op, så den her gas-fee, den taler man sådan set bare. Der hvor der er en forretning for os i det, jamen det er, vi laver altid profit sharing med vores kunder, så den værdi, der er, når den bliver solgt og gensolgt, jamen den splitter. Og der er det smart ved blockchain, men det kan, altså det sker bare. Det er jo bare integreret ind i den, så i vores wallet. Jeg synes næsten, Jonas, du skulle fortælle hele det her med wallet, det er du ret god til. Altså hvad er det for en wallet, man har? Fordi det er det, jeg oplever, folk ikke forstår. Jamen, de er vant til at købe noget på et Visa kort online, gennem som betalingsgateway. Det gør man ikke her. Ja, altså MetaMask er et meget godt eksempel. MetaMask er en tilgang til, det er en portal til, at du kan arbejde på blockchain, altså købe eller lægge ting op på blockchain. Og i MetaMask, der har du sådan en streng, som er en kode. Det kan man også tilkøbe sig, det bliver snart, eller hvad man har lyst til. Og det er princippet ens Web3, som vi kalder 3.0, digital identitet. Så til den binder alle de aktiviteter, du har på den given blockchain, du bygger dig. Der er forskellige, som vi så også har snakket om. Så hvis man køber et værk af mig, så vil det så lægge sig til den her wallet, du har. Men det vil også betyde, at hvis du har en karakter, du bruger i metaverden, så vil det også være den her wallet, der repræsenterer din digitale identitet i den her metaverden. Så det er lidt ligesom, vi kender i forvejen, men min idé, det er bare, det er bare mig, og du går rundt i alt med det. Ja. Hvis det giver mening. Ja, ja. Du gør det bestemt. Men det er jo nyt, og det er spændende, og jeg kan se, at der er gode spørgsmål. Vi skal nok lægge et par links til alle de her, måske lidt forkortelser, og nogle gange lidt name-dropping af nogle platformer og verden osv. Ja. Det laver vi et lille referat på, så man kan få lov at dykke ned bagefter. Sådan afslutningsvis, så tænker jeg ved, Maria, er du stadigvæk med? Yes, det er dejligt. Vil du lige sådan lave en afsluttende refleksion, har jeg måske mest lyst til at sige. Hvor kan du høre, at
det du arbejder med i dag, virtuelle teknologier, augmented reality, formidling, kommunikation, markedsføring, hvor kan du høre, at der er nogle muligheder, I den grad skal udnytte sammen med jeres virksomheder? Ja, altså jeg synes jo, det er, jeg er jo så meget inde i teknologien, jeg synes, det er utroligt spændende at prøve at udvikle og igen test limits. Så lige netop det der med, at vi snakker om, at augmented reality er ikke klar endnu til at arbejde 100%. Vi lavede et eksperiment sidste år med en kandidatstuderende, Simone Olivia Bakke, super talentfuld, hvor hun ønskede at prøve at tage sine klo-designmodeller og putte dem ind i VR. Og der, det kan blive meget nørdet omkring, hvorfor det ikke sådan helt ser så godt ud endnu. Men sådan noget synes jeg er utroligt spændende at prøve at teste og push videre. Og hvordan kan man snyde sig til det? Hvad kan man arbejde med det? Fordi at vi er utroligt stolte af vores X-ray-projekt og vores Sustain AR-projekt. Men der har teknologien været lidt mere klar til, at man sådan kan løfte lidt højere i kvalitet. Hvorimod at den der live-rendering af fabrics er utrolig svært at arbejde med i 3D, og især på de her web AR-oplevelser hedder det. Det betyder, at man ikke downloader en app ned. Der er det utrolig hårdt for den at trække god kvalitet endnu, vil jeg sige. Altså sådan, jeg synes jo, som Lars også siger, han har jo lavet et super fedt eksempel, og Snapchat er klart dem, der har det bedste software til rendering af de der lidt mere organiske bløde. Jeg ved, Instagram også laver, men det bliver meget teknisk. Jeg synes, det er utroligt spændende. Så jeg føler, ja, alt det, vi laver, er utrolig relevant for at komme ud og starte nye projekter. Og igen, vi kan godt lide at skubbe det lidt, så lige når være lidt ambitiøs i, hvad man kan finde på af alt muligt. Det er også derfor, jeg er nysgerrig på at være en del af den her super kreative branche, fordi det er også kreative mennesker, der arbejder her. Der kunne man helt sikkert lave nogle spændende nye ting sammen. Jeg ved ikke helt, hvor det går hen af. Jeg synes, det er fedt. Nej, Maria, og der bliver jo måske bare lige, og det slutter jeg lige af med, lige en lille cliffhanger til, hvordan man måske kan løbe med i løbet af året. Men Lars, du er jo meget den kommercielle aktør i vores lille panel i dag, og er ude og sidder med virksomhederne til dagligt, og hjælper dem på vej ind i den her verden. Når jeg siger det her med, at vi er stadigvæk tidligt ude, så ved jeg jo også, at du arbejder 28 timer i døgnet nærmest. Altså, så der er alligevel nogen, der er meget hurtigt er klar og meget hurtigt er med her. Ja, ja, absolut. Altså, ja, ja, i den grad. Men det vandet er lidt delt, ikke? Og det er jo klart, altså, især modebranchen, de har jo igennem 3-4 årtier været vant til at gøre det på en måde. Og det er jo, den kører selv i nærmest. Eller man har sin showroom til at vise meget fysisk, og du skal have den her hængel. Så det vi især på vores salgsprøve, digital salgsprøve, der er det jo at lave det visuelle udtryk, så du får den her hangfeel, uden du kan mærke det. Og der er der jo selvfølgelig nogle begrænsninger, når du så lige pludselig til at tale om AR-kodning, fordi den mister du lidt. Og der går også nok lige nogle år nu, før man er der. Men der er kæmpe fokus, absolut. Folk vil gerne tale om det, og nogle er sådan lidt afventende, og nogle taler ind i det med det samme. Så det bliver ikke sidste gang, vi snakker om det her. Absolut ikke. Jonas, jeg har lyst til, at du svarer sådan med to kasketter. Jeg vil jo rigtig gerne høre din crypto-artist. Ja. Altså, hvad er den næste drøm? Ja. Men jeg skal også høre din forskningsside. Altså, hvad er det, at i hvert fald særligt også European Blockchain Center, altså, hvad er det, der optager jer i den her debat? Jeg har også tænkt lidt i den her snak her, noget jeg læste bag en bog, der hedder Exodus to the Virtual World, at man skal tænke på det her lidt ligesom den nyeste front, hvor vi ikke afdækker jorden, og hvordan kan vi undersøge jorden, eller hvordan kan vi tage til Mars, men hvordan kan vi ligesom flytte ind i den digitale virkelighed. Så jeg tror, at det som vi undersøger er meget interesseret i, og jeg i særdeleshed undersøger meget interesseret i, det er, hvordan det ser ud i det her, den her virkelighed, vi træder ind i. Og hvordan kan vi organisere den sådan, så den bliver til bedst fordel for os alle sammen. Ja. Så hvad er den næste kunstneriske drøm at skal prøve af? Arbejde med kunstig intelligens og augmented reality. Og se, hvordan det mødes i universet. Det var en rimelig stor cliffhanger. Det glæder vi os til. Vi møder sig igen, når det er næste projekt. Men så sidder vi jo også kvæg, at det er langt fra alle og designkloster, og det er langt fra land, vi sidder i. Så brobygningen for os er det vigtigste, det er jo imellem forskning og virksomheden. Så hvor har forskningen ligget rettet lige nu i forhold til den her debat om NFT og blockchain?
blandt andet. Hvad kigger I mest ind i? Hej, og jeg arbejder også i blockchain-centret. Jeg arbejder med wallets. Noget af det, vi kigger ind i meget, det er netop i spørgsmål om autenticitet og sanselighed. Altså, hvordan, som Jonas var inde på, hvis der er, hvis der originaler er defineret, så er autenticitetsbegrebet på plads. Hvordan flytter hver enkelt individ, altså hver enkelt person, som laver 1200 NFT'er, nummer 1-1200, så hver enkelt af dem har en skæbne, så vi sporer skæbnen på hver enkelt. Jeg tror, det er en meget vigtig del også, hvis vi taler kunst eller hvad vi taler. Det er det, hvor vi får provenance. Hvilken skæbne har de her været udenfor? Så det kan også give en ting i virkeligheden, det er mere interessant på grund af sin skæbne, end på grund af, hvad det er. Ja, så er det sådan også en del af skæbne. Og det er noget af det, vi arbejder meget med. Det er ekspanderende, det er sige, ret begrænset sansunivers. Det vil sige sanselighed plus plus, det er det, vi arbejder med. Fantastisk. Jamen altså, jeg kan allerede mærke, at der er masser af emner at åbne op for en ny gang. Hvis I er blevet intrigued, blevet mere nysgerrige, fået lyst til at gå mere på opdagelse, så er vi jo simpelthen så heldige, at Lifestyle Design Cluster har fundet et projekt, der hedder Digital Fashion i år. Og jeg skal nok sende jer et lille sign-up-link, når dagen er omme. Men der skal vi jo faktisk både sammen med Man og med Jonas, men også i den grad med dig, Lars, ud på en opdagelse for, hvad er metaverset? Hvad er det, det kommer til at betyde? Ikke bare for modebranchen, men vi skal også kigge ind i møbelindustrien. Og hvordan kan vi arbejde med den her verden? Så hvis man har lyst til enten at være en case med sit produkt, eller ligesom i dag har lyst til lidt at sidde på publikumsrækkerne og lytte med, så skal man bare give lyd, så kan I få lov at følge det forskningsprojekt, som Aarhus Universitet, ITU og Designskolen i Kolding, de er tovholdere på i år. Så det glæder vi os til at følge resten af. Men tusind tak, fordi I lyttede med den her morgen. Tak til dig, Maria, for at være med her. Og særligt tak til Lars og Jonas også, fordi I kunne berige os sådan en fredag morgen med noget så abstrakt og komplekst stadig som NFT og blockchain. Rigtig god dag til jer derude alle sammen. Ja, tak skal I have alle sammen. God fredag, god weekend. Ja, i lige måde. Hej.